Den her video handler om Fyn. Fyn er en ø. En ø ser sådan her ud. Rundt om Fyn er der en masse vand. Sådan der. På Fyn, der ligger en stor by. Lige præcis her, der hedder Odense. På Fyn er der en masse andre større byer. Der er Kerteminde, Nyborg. Hernede ligger Svendborg. Herovre ligger Faaborg og Assens, Middelfart og Bogense. På Fyn er der en stor å. Den starter med at være en lille bitte å, en lille bæk hernede. Og så løber åen hele vejen op til Odense, igennem Odense og ud i Odense Fjord. På Fyn er der 2 store veje, jeg skal fortælle om. Der er en motorvej, der går fra Middelfart til Odense og over til Nyborg. Og så er der en anden motorvej, der går fra Svendborg og op til Odense. Hvis man skal videre på motorvejen fra Nyborg herover og over til Sjælland, som er en anden stor ø, der ligger herover, så skal man over en stor bro. Storebæltsbroen. Der er sådan 2 store tårne, der hedder polygoner. Skal man fra Middelfart og over til Jylland, som ligger herover, skal man også over en stor bro, som også har 2 store tårne. Fra Svendborg af, der kan man også køre over en stor bro. Så kommer man først til en lille bitte ø, der hedder Tåsinge. Så kommer der endnu en bro, Langelandsbroen, som fører over til Langeland, som er en lang ø. Skal man videre fra Langeland til Lolland, som er en ø, der ligger herover, så skal man sejle med en færge til Lolland. Hernede ligger der også en ø, der hedder Ærø. Ærø. Der kan man komme ned til, ikke på en bro, men ved at sejle fra Svendborg til Ærø. Den sidste ø, jeg skal fortælle om, ligger hernede. Den hedder Als. Og der kan man sejle fra lidt uden for Faaborg, sejler man ned til Als med en færge. Men her i midten, der ligger Fyn, som er en stor ø, med en stor by, der hedder Odense, og så de mindre byer rundt om. Nu er spørgsmålet så, hvor mange byer har du været i? Har du været i alle byerne i Odense, Kerteminde, Nyborg, Svendborg, Faaborg, Assens, Middelfart og Bogense? Hvor mange broer har du kørt over? Har du kørt over Storebæltsbroen, Lillebæltsbroen og Langelandsbroen? Og hvor mange færger har du sejlet med? Har du for eksempel sejlet med færgen til Lolland, til Ærø eller til Als? Det er spørgsmålet.